Goddag. Jeg har fået løftet af Flemming i Spidsfrikvarteret, fordi han laver nogle skumle ting. Vi tror, at lærerne spiser slik og ryger i frikvarteret. Hey, han kommer derop! Prøv at kigge! Hey, du er der, hvad fanden laver du? Du kan slet ikke filme mig, mand! Som jeg tænkte, der kommer Vibeke. Og hun ryger. Jeg har brug for min kage. Hey Flemming! Hey Flemming! Hvad så, Vibeke? Hvad så, homie? Har du ærne med? Ja, det tog godt, man er frisk. Okay, vi ses her på skolen. Du skal bare give mig de der penge der. Ja, selvfølgelig. Skylder mig mange penge. Ja, du får dem. Jeg ved det godt. Altså, jeg har ikke betalt det for mange måneder nu. Du skal nok få dem. Giv mig lige penge. Ja, jeg går lige ned og snakker med nogen. Hej. Jeg har bare glædet mig til det her. Det er så dejligt med sådan en her. Den yndige. Romkuglen. Hvad fanden laver du, Vibeke? Hvad laver du her? Hvad er det, du spiser, hva'? Kender du ikke kostpolitikken, Vibeke? Jeg spiser ikke noget. Du spiser en romkugle. Hvor har du fået den fra? Det er en romkugle. Er det Flemming igen? Prøv at se her. Det er et stykke ler fra guldtiden. Jeg kan sgu da godt se, det er en romkugle, mand. Nej, men helt seriøst. Prøv at se her. Puha, det smager ler. Ej. Det ligner altså også det der, måske. Ja. Altså, er du sikker på, at du vil smage? Altså, det kan være, at der er nogle små dyr, der har kravlet for den. Okay, du har ret. Jeg ved ikke helt, om jeg vil smage det. Du er sikker på, at det ikke er en romkugle, hva'? Ja. Okay, men du skal huske. Hvad tror du, at de gør, hvis du var håndboldpige, og du skulle forberede dig? Du skal jo til 10 nu. Hvad gør håndboldpigerne, når de skal til kamp? Sidder de og spiser romkugle eller ler? Ja. Nej, det gør de ikke. De drikker sig fulde og boller. Nå. Det skal du også til at lære noget af, Vibeke. Okay. Det bliver du meget bedre spiller af. Okay. Du kommer bare til mig, hvis du trækker flere bolle. Jeg går lige til jeg går lige til... nej. Udover nogle ting, ikke? Ja. Tænk det nok. De spiser slik og ryger i frikvarteren. Altså, Sikke nogle læger. Puha. Slut herfra. Jeg er med. Jeg er med nu. Du kan ikke stoppe mere nede. Hej, jeg hedder Bjørn. Jeg spillede Flemming og Jørgen i denne video. Jeg hedder også Ron, og jeg har spillet reporter. Og jeg er Vibeke, og jeg har spillet Vibeke, og jeg er sulten. Efter romkugle. Du hedder det. Nej, sådan der. Hvad fanden? Nej, vent den på igen. Så skal vi lave det der Scooby-Doo noget der. Okay, tag den nu på. Så skal du sige, jeg ved... Ja, jeg ved det godt, jeg kan vinde det godt. Okay. Men hvem er du i virkeligheden? Jeg havde klaret det, hvis det ikke var fordi det satans unger. Nej, nævene de unger. Nævne de unger.